Hvor er pengene så? Dem, jeg formoder, du har stjålet. Jeg fik aldrig fat på dem. Vi har ikke råd til mad eller til huslejen. Læn dig forover, sagde jeg. Du tør. Det var bedre. Er nogen spor? Er noget, der peger i retning af nogen? Ja, eller... Du ved måske allerede, hvem morderen er. Rejs dig. Skal du ikke skære min kjole op og forkrig dig på mig? Skrub nu af. Freddy. Hold nu kæft og gør, som jeg siger. Jeg gider de her infertile lege mere. Men må jeg spørge, hvad de hedder? Jeg hedder Lily. Lily? Det er et smukt navn. En blomst til en blomst. Og selvom det ikke er en lilje. En lilje? Ja. Lilje og Lily. Ja. Tak for blomsten. Tag mig i din farve og slå for kundens lys. Lad mig ind til dig og ind i dit lys. Det sidste skrig. Sæt mig fri. Jeg tror ikke, at I har lyst til at... Vis mig hende. Jeg synes ikke, det er en god idé, den tilstand, hun er i. Du kommer jo heller aldrig væk, vel?
Din unge, du kommer til at leve og dø her i Randsten sammen med os andre. Og alting, det lugter af pis. Jeg vil brække mig. Her. Drik. Hvad sagde du? Drik. Du er jo vanvittig. Catherine? Altså, hvor fanden er du? Whitechapel alle steder. Min far satte mig af på stationen. Han sagde, han ville komme og hente mig, men han kom aldrig. Man kan ikke regne med mænd. Jeg voksede op med 7 brødre, så hellere leve på gaden. Der kan I det mindste selv bestemme, hvem der skal røre ved mig. Jeg er faldet. Lily. Hej, Frederik. Emma. Så er jeg hjemme igen. Har du savnet mig? Sådan en her. Den kan skære igennem selv den tykkeste svinehud på ingen tid, hvis det skulle være. Og vil man undgå, at solen skriger, så skærer man bare halsen over på kreaturet først. Et hurtigt, effektivt snit. Det perfekte snit. Perfekt. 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 Perfekt, perfekt. Jeg kan altså godt klare mig selv. Det var også bare et tilbud. Jeg kan da godt gå igen, hvis det skal være. Nej, vent. Hvis du direkte insisterer, så kan det da godt være, at det kunne være rart med et par gode, stærke hjælpende hænder. Nå, så kunne jeg måske alligevel bruges til noget. Måske. Et øje for et øje. Væk fra alt og væk fra ham.
Alting væk og smider det ud, så findes det ikke mere. Forsvind! Jeg tager til Irland, så kan du redde dig op her i Whitechapel alene, hvis det er det, du vil.